Velkommen til Birgittes brevkasse, hvor du kan skrive ind og få svar på alle dine spørgsmål og dilemmaer. Du kan også følge med i livet på Flemstrup Gods og Birgittes liv i sus og dus som et luksusdyr, både på det urbane plan og i det provincielle. Du kan følge med i kærlighedshistorien mellem Birgitte og Hans, og du kan lære rigtig meget om alt fra takt og tone, etikette og hvordan den anden halvdel lever. Den anden 1% lever. Og så vil jeg som sagt hjælpe dig med alle de dilemmaer, du har, fordi jeg jo har stor livserfaring og også en fond, Hans og Grete Fonden, hvor at vi vil hjælpe dig økonomisk, hvis vi kan, med alt, hvad man kunne forestille sig, at du kunne have af ting og sager, du har brug for hjælp til. Så skriv ind til brevkassen eller læg en besked og følg vores linktree heroppe i toppen. Jeg håber, du får en dejlig dag. Jeg håber, du har et dejligt år, og jeg håber, du er kommet godt igennem coronakrisen, og at der er lys og stunder forude for os alle sammen. Det var alt for mig. Giv jer det godt alle sammen. Og glædelig kvindernes kampdag fra mig, Birgitte. Sender live hernede fra Flemstrup Gods. Hej med jer.